Start med at stå godt på gulvet, med fødderne i en hoftebreddes afstand og knæene let bøjet. Før den ene arm op mod loftet. Giv et ekstra skub opad og mærk det strækker i siden. Sænk armen. Løft den anden arm op mod loftet. Giv et ekstra skub opad. Mærk strækket i siden og sænk armen igen. Lad armene hænge afslappet ned langs kroppen. Drej overkroppen skiftevis mod højre og venstre. Lad bevægelsen øges i tempo, så armene kommer til at svinge. Vær opmærksom på, at bevægelsen kommer fra midten af kroppen. Armene følger bare med. Og stop bevægelsen igen. Stå med god afstand mellem fødderne. Bøj dig frem og sæt hænderne på lårene. Start en bevægelse, hvor du skifter mellem at krumme og sveje. Bevægelsen skal være langsom og foregå i den nederste del af ryggen. Krum sammen og kig ind mod dig selv. Svej og kig frem. Gentag øvelsen nogle gange. Kom op igen og ryst benene. Stil dig igen med en hoftebreddes afstand. Hvis du får problemer med balancen, kan du placere fødderne lidt længere fra hinanden. Før armene frem og skyd enden tilbage. Sænk kroppen, som om du skulle sætte dig på en stol. Kom op igen. Gentag øvelsen nogle gange. Hold ryggen lige hele tiden og have vægten på hælene. Øvelsen skal kunne mærkes i lårene og må ikke gøre ondt i knæene. Stil dig bag ved en stol og hold på ryglænet, så du læner dig lidt fremover. Ved denne øvelse skal du holde en let spænding i maven hele tiden. Træk navlen ind. Løft den ene arm frem og op. Løft samtidig den anden sides ben bagud. Sænk langsomt igen. Gør det samme i modsatte side. Gentag bevægelsen nogle gange. Hold ryggen i samme stilling og husk at trække navlen ind. Det er arm og ben, der laver bevægelsen. Slut denne serie af med at lægge dig i en god hvilestilling. Brug stolen igen. Læg dig fladt på ryggen og læg benene op på stolesædet. Det aflaster ryggen og får benene op. Læg eventuelt dine hænder på kroppen. Vær opmærksom på åndedrættet og giv dig selv lov til at slappe af.